Vi byder velkommen, og vi skal her se, hvordan man nu kan kløve brænde. Er du klar, Gustav? Så kører vi. Fordi vi har et stykke brænde, vi har knud, og vi har en kæde. En kæde og en elastik. Og vigtigst af alt, så har vi en øk. Og nu skal vi se, hvordan det foregår. Der kløves. Bemærk, det falder ikke ned. Det er så godt. Og man bestemmer selv, hvor mange stykker den skal kløves i. Stykket er færdigt nu. Og der gør Knudski så. Han tager stykket. Og siden til. Hægter af. Sådan. Farvel. Og Knudski, jeg kan ikke se dig. Så lægger han det hele. Mine damer og herrer. Det er lumbagoens substitut. Og kontrollanten. Er der nok brænde inde, Gustav? Er der styr på det?